Hej alle sammen, så står vi her igen, samlet for dyrene. Det er utroligt, at vi stadig udnytter dyrene her i 2023. Det burde være stoppet for længst. I dag vil jeg snakke om de dyr, som vi mishandler allerflest af, og det er dyrene, som lever i havet. Jeg startede med aktivisme for mange år siden, med at kæmpe for dyrene, som lever i havet. Jeg har stået foran både indgang til SeaWorld i USA og det fjordbælt her i Danmark, som indfanger marsvin, for at bruge dem som turistattraktion. Havdyr som hummerne ligger på is og langsomt dør, som udstilling i supermarkeder og fiskehandlere, og det skal stoppes nu. Flere millioner af fisk bliver slået ihjel hvert eneste år, enten ved at blive mast og kvalt i et kæmpe fiskenet, eller slået ihjel efter at have været fanget i et net hele deres liv i et havbrug. Og selv blæksprutter bliver måske snart aflet i Spanien. Det er på tide, vi råber samfundet op for at få stoppet den mishandling af havene og alle dyrene, der lever i havene. Tak til Dyrenes Alliance for at tage et stort skridt for at stoppe havbrugene. Til Anima for at fremhæve de spækhugger, som stadig er fanget i forlystelsesparker rundt omkring i verden. Og til Sisi for Danmark for altid at sætte fokus på havdyrene. Tak for, at I alle er kommet her i dag for at råbe op for dyrene, som ikke har en stemme. Vi bliver ved, indtil alle dyr er frie. Og I alle gør det bare så godt. Og næste år bliver vi flere tusind. Vi skal blive flere tusind. Hele Rådhuspladsen skulle være fyldt. Og det bliver den næste gang. Og nu er det den 16. tale, der kommer helt fra Australien. Tess Peterson is the world's amazingest activist in the vegan community.